Goddag til jer alle sammen derude. Jeg håber, I har haft en fantastisk weekend sammen med jeres venner og familie. Så bliver du søndag igen, og det betyder tid til Weekly Outlook på guld, EURUSD og Forex Factory. Jamen, hvorfor gør jeg det her? Jamen, det er for, at jeg er forberedt på markedet og hvad der skal ske i næste uge. Så jeg plejer at gå ind og kigge på hver chart, som jeg finder interesse i. Så markerer jeg mine levels ud, sætter mine alarmer, og så er jeg faktisk klar til resten af ugen. Så med det sagt, så vil vi gerne gennemgå Forex Factory, guld og EURUSD for jer i dag. Okay, jamen på guld, så starter vi på weekly timeframe. Hvad har vi på weekly timeframe? Jamen, vi fik et fint liquidity sweep på weekly timeframe i sidste uge. Når jeg siger liquidity sweep, så betyder det faktisk, at vi er op og sweep previous weeks high og lukker så under tidligere week. Det her, det er et liquidity sweep. Hvis vi så kigger efter high time frame PD arrays, så har vi et fint weekly busy lige her. Og som jeg tidligere har fortalt jer, så virker de her busies og sibbies som magnet for prisen. Hvis vi går ned på daily time frame, hvad har vi på daily time frame? Der har vi et daily sibby, og vi har jo så weekly busy hernede. Så forventningerne for næste uge for mig er noget omkring op mandag, tirsdag, ned og til sidst ramme weekly busy, inden vi potentielt ser en vending. Så hopper vi videre til EURUSD. Jeg starter ud på weekly timeframe her i dag. Og på weekly timeframe, der har jeg faktisk en bullish breaker block her. Og hvad er en breaker block? Jamen en breaker block, det er faktisk en order block, som skulle have været resistance, men nu er vendt om og blevet support. Det vil sige, at vi lukker over, og vi forventer en retest her af det område her, før vi potentielt set kommer længere op. Så den markerer vi også lige ud. Monthly plus breaker block, plus det markerer for mig, at den er bullish. Og hvis vi så går ned på daily, hvad har vi på daily? Jamen der har vi faktisk også daily busy siddende. Og igen, magnet til prisen. Så for næste uge, så forventer jeg, at vi ser noget i den dur her på euro, og så videre op. Lad os se, hvordan det kommer til at udspille sig. Og så gå videre til Forex Factory. Jamen simpelt forexfactory.com. Marker hvilken uge vi kigger for. Marker hvilke pairs I vil kigge for. Og marker så high impact news, medium impact news osv. Så mandag ser vi ingen news. Det kan godt gå hen og blive en rigtig kedelig mandag. Nu må vi se. Tirsdag, der har vi CPI fra USA. Det er high impact news, og her ser vi typisk, at markedet begynder at bevæge sig. Der sker noget på markedet. Onsdag, kedelig dag, ikke så meget. Torsdag har vi PPI igen fra USA, hvor der også kan komme gang i markedet. Fredag, der har vi også high impact news. Det er så klokken 6 hos mig, det er klokken 4 hos jer. Så der må vi se, hvordan det hele kommer til at gå. Og med det sagt, så håber jeg, at I får noget ud af at være med i vores Telegram-gruppe og med på Instagram, og at I lærer af det her, og der skal på sigt selvfølgelig komme meget mere til jer. Og jeg ønsker jer god søndag, og I må have det godt derude.